It was all good just a week ago. Niggas feel they self, and I watch the throne drop. Niggas kill they self. What niggas gon' do, ho? Just a new crack on a new stove. Det her, det er Sankt Mortens Kirke. Og det blev, altså byggeriet, det startede i 1100-tallet, hvor det første sten blev lagt ud og sådan noget. Og så efter noget tid, så har folk bare bygget om på det. For eksempel som det tårn derovre, Niklas. Vil du også ud og filme det? Japs. The Top Tower blev bygget i 1400-tallet. Yes. Og ja, i starten der var kirken ikke særlig stor, men så efterhånden så blev det stor, og der folk begyndte selvfølgelig at bygge om på det, og det her område er selvfølgelig et kirkegård. Kirkegård, man. Det er selvfølgelig den kirkegård. Så det vi står på nu faktisk er døde mennesker. Der kom 2 våbenhus. Det blev om til 2 våbenhus. Det blev bygget om til 2 våbenhus. Ja. Det er så, hvad vi har at sige om Sankt Mortens Kirke, som ellers er en udmærket kirke. Jeg vil gerne lige tilføje noget her, hvis I ser gutter. Man kan se, at den ligesom vender ned sydvestlig retning, så det er faktisk ret fantastisk, hvordan de har formået at bygge fundamentet her. Se, der er bygget et fundament med de her store baser. Der har de lagt dem her, og der kan man tydeligt se, du ved, hvordan at den ikke er så høj her. Og hernede, hvis vi går hernede her. Yes. Så kan man tydeligt se her, hvordan de har lagt fundamentet lidt højere, fordi de går ned ad bakken. Og det man skal tænke på, det er håndkraft, det er lavet med. Det er håndkraft. De er bare hænder. De er bare næver, du. Der var ikke traktorer og noget dengang, du. Nej, det var der ikke. Men de er bare næver. Fantastisk arkitektur, det her. Men så er vi jo gået videre til de andre flotte fundamenter her i Næverby. Sometimes, Nick, du skal sige noget nu. I said it must be, cause the nigga got Joe extraordinary. Okay. Det der, det er en kirke, som i starten, den blev grundlagt af Peder Bodilsen. Og dengang, det var så i cirka 1135. Og den er blevet altså grundlagt af ham, fordi han synes det var en gave til Næverby. Og så skete der en masse ting. Masse krig og noget med Rom og det romerske rige, det kom til og sådan noget. Det skete en masse ting. Og så blev det omkonstrueret i 1375 til cirka 1500. Det var en lang ombygning, der var i gang der. Og det man kan se, det er, at der har brugt en masse mursten til at ombygge den. En masse røde mursten. Ligesom på den anden kirke. Og det er smukt. Hvad, Mads? Har du noget at tilføje? den er store. Ja, ikke også? Også hvor høj den er egentlig i forhold til den anden her. Så kan man høre kirken nu. Ja. Det er hver gang klokken den slår. Jeg snakkede lige med Peder her for lidt siden, han spurgte om jeg ikke kunne fyre et par klokker af. Det sagde han, det var helt okay. Så. Peter, han er sgu meget fyr. Ass, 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 ass. Ass, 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 ass. Stop. Hej. Jeg vil gerne fortælle lidt om det, der bliver kaldt boderne her, som er de eneste lejligheder tilbage fra middelalderen i hele Danmark faktisk. Og de står lige her. De er bygget senmiddelalder omkring 1413-14 stykker. Man kan tydeligt se her, hvordan at de ligesom har bygget dørrammer sådan i den her klassisk senmiddelalderstil. Så er det sådan en bue der. Det er meget typisk. Og så kan man også ligesom et solidt bygningsværk, man kan se her, ikke? Altså det er sgu ikke sådan en, der er lige rød med vinden der. Og den fortsætter den her vej ned, altså den her vej. Men hvis vi fortsætter herned, så også se her, hvordan at vi lige tager og kigge ind her på nogle møbler og sådan lidt. Det var sådan, der så ud dengang også. Ja. Og det var derinde, de gode gamle skøre, de befandt sig, ligesom i Isabella. Ja, det er nemlig rigtigt. Så går vi videre her. Popping bottles in the ice, like a blizzard. When we drink, we do it right. Getting slizzard, sipping scissors. Living my ride like 3-6. Now you bitches are in tune to the team. Like a G6. Hvad brugte man ellers brødrene til, Mads? Men umiddelbart så var det mest
salg af forskellige narkotika og planter og sådan noget. Det var helt farligt. Her der har vi de velkendte siametriske løver, som det også bliver kaldt. Der var slæbt med fra Brasilien af vores gode ven Peder over ved kirken. Han tog lige der med på ryggen. Hvis vi fortsætter rundt her, så kan I ligesom mærke, hvilken luksusudsigt, som de mennesker, der har boet og arbejdet her, har haft. Og det er sådan lidt rustikt i det, kan man sige. Det her, det var så indgang til de lidt mindre personer. Det Men her kan vi ligesom se også, altså på den anden side, igen, utroligt flot bygningsværk. Og det har jo været fantastisk at bo til sådan en udsigt her. Det har set nogenlunde sådan her ud, også dengang. Den nye biograf er selvfølgelig lige kommet til, for ikke snart så fint. Men ellers så har det egentlig været en flot udsigt lige ned til Susåen. Og det tror jeg sgu folk har været pænt tilfredse med. var faktisk Peder Bodilsen, som satte alt det her i gang. Han var en stor æret mand i Næstved by. Og Susåen, det var hans kæreste eje. Det er rigtigt, man. Peder, han var sgu sømand. Det var han. Indtil han kom hjem og blev munk. Munkede han. Skulle være han. Det er rigtigt. Vi slutter nu. Ja, tak.